Psykedeliske stoffer har alle dage været forbundet med dybe og transformative oplevelser. Fra shamanernes spirituelle rejser med ayahuasca til counterkulturens turn-on, tune-in and drop-out bevægelse i 60'erne med LSD. Og her, i det nye årtusinde, hvor de psykedeliske stoffer igen er på vej ind i rampelyset i forhold til psykoterapi og i behandling af lidelser som depression, angst, OCD, PTSD og afhængighed. En voksende mængde forskning viser nemlig, at blot en enkelt højdose af et psykedelisk stof kan booste vores kreativitet, give os et fornyet syn på livet og gøre os bedre til at løse komplekse problemer. Men selvom psykedeliske stoffer har potentiale til at give os en berigende oplevelse, hvorfor er det så egentlig, at de fleste af os ikke har lyst til det? For det første, det er skræmmende. Psykedeliske stoffer er powerful. En enkelt oplevelse kan ændre os for livet. Folk de rapporterer ofte om spirituelle, dybe, personlige og ekstremt udfordrende og til tider ubehagelige oplevelser. Frygten for et såkaldt bad trip, den er ikke unormal. Og selvom der kan gøres rigtig meget for at minimere risikoen for, at et bad trip det forekommer, så er muligheden for, at det bliver en dårlig oplevelse, altså til stede. For det andet, så er det upraktisk. Selve det psykedeliske trip kan vare et sted mellem 6 og 12 timer. Og det er ikke bare noget, du sådan gør. Det skal, eller bør i hvert fald, forberedes både fysisk og mentalt i dagene op til. Men også i dagene efter skal der være tid til at integrere og behandle oplevelsen, du har haft. Og det er nok de færreste af os, der bare lige sådan kan rykke flere dage ud af kalenderen for at hellige os en psykedelisk oplevelse. Og for det tredje, så er det svært at gøre det rigtigt. De fleste studier af store doser med psykedeliske stoffer, de er foretaget i optimale omgivelser med dygtige psykoterapeuter, som guider dig gennem oplevelsen efter best practice, og som har strikse sikkerhedsprotokoller og et opfølgningsprogram, som sikrer, at den oplevelse, du har haft, den bliver bearbejdet ordentligt. Det er altså svært at gengive hjemme i stuen, også selvom det er en hyggelig stue, du har. Så medmindre du kender en dygtig psykoterapeut, som har specialiseret sig i at arbejde med psykedeliske stoffer, så må du altså nøjes med et ikke-optimalt setup. Og det er helt sikkert en af de store grunde til, at mange vælger den psykedeliske oplevelse fra. Fordi at det er vigtigt for dem at kunne føle sig sikre og tilpasse i så stor en udstrækning, at de kan åbne sig op for den psykedeliske oplevelse. Derfor er microdosing et attraktivt alternativ for dem, som er fascineret af de rapporterede fordele ved psykedeliske stoffer, men som ikke helt er klar til at overgive sig til den fulde psykedeliske rejse. Microdosing er ikke skræmmende. Dosen den er så lav, at du ikke mærker noget. Og derfor, hvis det bare gøres nogenlunde rigtigt, så er der ikke den mindste risiko for at få et bad trip. For det andet, så er microdosing praktisk. Du gør det som en naturlig del af dit almindelige hverdagsliv. Der er ikke nogen tømmermænd i forhold til, at du skal bruge dagen derhjemme eller lignende. Og for det sidste og tredje, så er microdosing relativt let. Du behøver ikke at omgive dig med psykoterapeuter, og det er let at komme i gang med. Men det for nogen kan tage noget tid, før de får det optimale ud af det at microdose.